status på vores SEO februar 2023. Jeg har glædet mig til at vise jer en graf bag mig. Det kommer lige om lidt. Fordi i år startede det pinligt ud. Jeg lagde et super stort mål op for januar. Vi skulle nå en månedsscore på over 6.000. Og ja, så prøv lige at se her. Og den faldt helt vildt i løbet af januar, så vi var langt under startpunktet, fordi vi var gået i gang med at lave en masse ting, som jeg måske godt lidt vidste ville gå lidt galt. Og hvorfor gjorde det? Og hvorfor er det, at jeg nu kan vise jer sådan en super fed graf her, hvor at, vi har steget vores morningscore med 38% i den periode, jeg kigger på her, som er februar måned, mere eller mindre. Det kan jeg ikke svare på, fordi der er jo ikke nogen, der rigtig ved, hvad Google gør, men jeg kan give mit bud på det. Så det, der er sket med morningscore i februar, det er, at vi har fået en, især den sidste periode her, fået en flot stigning på en hel del søgeord, blandt andet også en del af de søgeord, som vi har fokus på. Så man kan se dem rundt omkring her. Der er sådan en lille fin ikon ud for de søgeord, vi har valgt at have fokus på, blandt andet SEO-værktøjer her. Yes, så jeg vil sige, at stigningen er sket på rigtig mange af de søger, vi gerne vil stige på. Så det er jo det allervigtigste, det er, at man får stigning på de søger, man selv tror på, og også kan føre til kunder. Yes, hvis jeg lige hopper videre til søgerne, så forklarer jeg lige, hvad der ligesom er sket. Fordi vi har faktisk bare arbejdet på en række forskellige ting. Og noget af det er, hvad kan man sige, meget vigtige søgeord, og andre dele har været sådan, for at Christian og Louise, dem der har hjulpet med SEO, kan komme i gang, så har vi ligesom bare taget nogle lavt hængende og nemme søgeord. Blandt andet hjemmeside tips, det forventer jeg ikke, man en hel masse kunder ud fra det søgeord, men det er da super fint, at vi kan lykkes med, at når vi siger, at vi vil højere op på et søgeord, så gør vi det også. Det er jo sådan en fantastisk følelse, at man nærmest føler, at man kan styre Google. Det kan man selvfølgelig ikke, men man kan påvirke dem. Så overordnet set, super flot stigning på alle vores søgeord. Dog vil jeg sige, de søger, som vi har allerstørst fokus på, de søger her, som hedder konverteringer i den her mappe, det er alle de søger, vi kan se har ført til salg. Det er simpelthen mål, at de her søger har ført til salg. Og det er sådan blandet bolds i butik, fordi Ahrefs, som er en af vores konkurrenter, som vi får ret meget mange kunder fra for tiden, den er faldet ret meget. Der er blevet lavet en stor opdatering på den side, så jeg tror, det igen handler om, at Google skal finde ud af, hvad der er sket. Så det er en blandet bolsjebutik, det her. Så jeg vil ikke kalde det en sejr, hvad der skete i februar på vores vigtigste søgeord. Så det bliver kampen i marts, det bliver at få den her konverteringsliste af søgeord til at få en generel opadgående kurve. Så det ser godt ud generelt, men nu skal vi til at have fokus på de søgeord, der giver money. Godt. Og så, hvis jeg skal svare på, hvorfor har der været sådan en generel uptrend i alle vores søgeord, så er noget af svaret, at vi har arbejdet meget med vores links, som er sådan motoren bag websitet, og det som Google ligesom vurderer ligesom meget af, hvor de skal placeres ud fra. Og I kan se her, at vi har fået bygget omkring de der 85 nye links i perioden her i februar. Vi snyder lidt, fordi vi har tilføjet nogle links, som systemet ikke selv har fundet via den her scan links, som blev bygget i december allerede. Men overordnet set har vi fået bygget en del links, og vi har ikke tabt så mange. Så det er en del af forklaringen på, at vi stiger nu her, det er, at der kommer masser af super sunde, gode links til os. Og så gør det da heller ikke noget, at Louise har været i gang med at fikse en masse af de her helbredsting. Altså vi plejer faktisk at have en score på sådan noget lige omkring 70. Og så var det sådan lidt svært at sige til vores kunder, at de skulle tage det her seriøst, når vi selv ikke havde en super god score. Så det har vi også været i gang med, og det har helt sikkert også bidraget til den generelle uptrend. Sidste del, jeg vil vise jer, det er, at ja, det ser super godt ud. Vi har jo de her missioner, vi har opsat, hvor vi ligesom har opsat en masse ting, vi vil have fikset. Så det ser jo godt ud. Sådan overordnet set er der blevet lavet en del ting her i februar. I kan se her varigheden for, hvornår de er blevet gennemført. Så det her, det har alle sammen været inden for februar, de fleste af dem. Der er lige et par enkelte i januar også. Men vi sidder stadigvæk, og jeg er faktisk ikke sikker på, at vi når det her. Men vi vil rigtig gerne ligge nummer 1 på bedste SEO-værktøjer og bedste SEO-værktøjer. Men der sidder vi og kæmper med nogle stærke spillere her, og den er svær. Altså jeg vil sige, det bliver fedt, hvis vi når det, og der skal nok bygges nogle flere eksterne links til det her indlæg, før det vi overhovedet har en chance. Så lige nu der sidder den bare og står stille, men lad os se i løbet af marts. Og Ahrefs, der er vi faldet, siden vi startede med mål, det sker jo nogle gange. Når vi rydder op på nogle sider, så kan det også ske, at Google lige siger, nu tager vi lige en breather, og så kommer de ind i gamet igen. Så jeg håber, vi kan komme på position i løbet af marts eller april, men den er tight. Så
Yes, og ellers går det rigtig godt med vores mål om at nå en linkscore på de her 20.000, hvor vi jo som sagt har bygget en masse links i løbet af februar. Så det er super fedt. Yes, jamen overordnet happy. Det var jo lidt hårdt for mig at skulle sige i januar, at nu ville det gå mega godt, og så gik det bare mega dårligt. Hvis vi lige tager hele året her, så kan jeg lige vise jer, hvordan det ser ud. Vi startede sådan, jeg tror jeg startede med mål, ja her, og så var den egentlig bare nede her i slut. Ja, så der var et fald fra 4.000 ned til de her 3,5 eller sådan noget i slutningen af januar. Så det var jo ikke ligefrem en, når jeg nu sagde, at vi ville nå ind på 6.000 eller sådan noget, hvad jeg tror det var det, jeg sagde, 6.000, det var målet. Men der er vi godt på vej nu, så happy times, og ja, nu handler det bare om at gå efter de her fokus, konverteringssøger, som fører til kunder. Så lad os se, om vi når det i marts. Lad os se, om vi kommer fremad i marts. Lad os sige det på den måde. Hej.